Nice. Hej Per. Vi starter lidt med at få lavet vores graf her. En eksponentiel funktion. Og så finder vi bare et tilfældigt punkt. Det kunne være 3, så her, hvor vi så går op. Og så går vi på y-aksen. Ja, det er 2. Og så, fordi vi har med fordoblingskonstant at gøre, så skal vi så 2 mere op, så det bliver 4. Og så går vi bare ud. Og så ned til et x-punkt, som kunne være 6. Ja. Vi har vores formel, som er f x lige med b gange a og det x'ene. Og så vores bevis er så f x 0 plus t2 med 2 gange hvad det var? fx 0. Det var det. F. Yes. Og så bruger vi så vores input til vores formel her, så det bliver a 0 plus t2 med 2 gange b gange a, og så opløfte x0. Og det vi så kan gøre herfra, det er, at vi dividerer med b, så vi kommer til at have a x0 plus t2 lige med, så har vi bare 2 gange a, så opløftet i x0. Og så kommer der så en potens regneregel, hvor vi så kan, ja, fordi der er to forskellige, så det så bliver a x 0 plus t2 med a x0 lige forbliver bare det samme herovre. Og nu kan vi så dividere begge sider, så det så bliver t2 med 2. Og nu skal vi så bruge vores logaritmefunktioner. Så det bliver nok. Der skal bare lige stå a foran t2. Ja, det er rigtigt. Ja, også bare lige ovenover, ja. Heroppe. Yes. Ja, lige med nok. Så har vi så bare 2. Ja, og så er der sådan en logaritme regneregel, hvor man kan tage det her, vi har opløftet ind i logaritmefunktionen. Det kan vi ligesom køre ud foran, så det bliver t2 gange nok ja, og så til sidst så dividerer vi så bare med log a, så det bliver sådan. Bum.